engang 3 drenge. Jeg er dreng Hjalte. Jeg er dreng Sebastian. Jeg er dreng Shadow. Nej! Jeg er dreng Viggo. De gik en tur i den smukke natur. Men et hæsligt monster stod på lur. Hvis ikke I laver jeres lektier, skal I spise jeres egen afføring til aftensmad. Men det ville drengene ikke. Så kunne lærte drengene ville spise snegle til aftensmad. Var der forresten nogen, som undrede sig over, hvad instruktøren laver, når skuespillerne sover om aftenen?